Jeg vil da vise dig, hvordan du tester din vandkop. Det er nemlig særlig vigtigt, at din vandkop giver mellem de her 8-10 liter i minuttet, for at din hest den drikker nok. Hvis vandkoppen giver mindre end de her 8-10 liter i minuttet, så kan du risikere, at hesten ikke indtager nok væske. Det er egentlig ret simpelt at teste. Det du skal have, det er selvfølgelig nok nemmest et ur. Det er nok din telefon. Derudover så har jeg en spand på 11 liter, og den skal jo så næsten fyldes op på det her minut. Og lige til at gøre det lidt nemmere nu, når vi altid har vandkopperne siddende her i hjørnet, så har jeg lige taget en flexispand med. Fordi flexispanden, den kan man sådan pænt skubbe ind under her og støtte dem i ben, imens at jeg tager tid med den anden hånd og har en hånd i vandkoppen. Når du skal starte, så skal du huske at have vandkoppen fyldt helt op til kanten. Så det der sker, det er lige så snart jeg trykker på den, så vælter vandet ud over kanten og ned i spanden. Jeg vil lige prøve at give det a go her. Jeg starter den her og trykker ind samtidig. Og så venter vi bare. Nu har vi fået fyldt flexispanden op, så nu prøver vi lige at hælde den over i den her 11 liter spand og ser, hvor meget vand det giver. Og nu skal jeg lige gøre rundt og se. Den giver præcis 10 liter i minuttet.